Man kunne tro, at Tobias Reich er ved at lave morgenmad, men han er faktisk ved at brygge øl. Tobias har nemlig opdaget glæden ved at være sin egen brygmester. Jeg kan godt lide at brygge øl, for processen den er super spændende. Og jeg synes, det er super fedt med enzymer og gær, og det er hele processen hele vejen igennem, som jeg godt kan lide. Til historisk ølsmagning på Nationalmuseet kan man genkende Tobias' glæde hos de professionelle. Øl er absolut et materiale, hvis man kan bruge det udtryk, som kan drille og kan give overraskelser. Så det er spændende. Det, der er sjovt ved at være brygger, det er jo sammensætning af de her forskellige malttyper og humletyper og bruge forskellige gær. Og det er sjovt, spændende, men husk, at øl et langt stykke af vejen bare er varmt sukkervand, så det tager en lang tid at rydde op. For Tobias begyndte ølbrygningen sammen med nogle venner i gymnasiet. Vi hørte om nogen, der havde prøvet at brygge deres eget øl, og det tænkte vi, det kunne da være super fedt at prøve. Vi købte et lille ølsæt og startede fra bunden, og det blev egentlig udmærket. Og der er måske noget med gymnasiet, der får folk til at brygge selv. Jeg skulle til fest på Viborg Amts Gymnasium og manglede noget øl. Jeg havde en god kammerat, der var gymnasielærer, og han kunne godt tænke sig at bruge øl i undervisningen. Men der er også andre måder at komme til brygningen på. For eksempel hvis ens vinmark bliver taget af frosten. Jeg begyndte selv at brygge øl, fordi jeg arbejdede med de her vindruer, som ikke blev til noget. Jeg ville ikke være gartner. Det var for at arbejde med vinen, jeg havde kastet mig ud i det. Og da jeg så havde brygget et par gange derhjemme selv i nattens smuld og mørke, så blev jeg fuldstændig bidt af det. Og hvis man sidder med en lille brygmester i maven, er der nok et gode råd fra Oldermand fra Danske Ølpublicisters Laug, Carsten Bertelsen. Der er mange gode steder, man kan gå ind på gode websider og finde gode råd til, hvordan man skal gøre sådan noget. Man må ikke begynde bare i gryden derhjemme. Man skal søge sig nogle gode lærermestre. Og skulle man have lyst til at sælge sit øl, er der også råd for det. Hvis man vil sælge sit øl, så gælder det om at være en meget, meget god forretningsmand. Man skal have en god forretningsfører, og man skal være dygtig til det der og promovere et eller andet brand. Men for Carsten Bertelsen er salg ikke alt. Jeg synes, medmindre man har allieret sig med en rig mand eller rig kvinde, så skal man altså bare hygge sig hjemme i stuen med det øl, man har brygget. Sid og drik øl derhjemme for fanden. Det er det allerbedste. Skål. Og det er et råd, Tobias Reich kan forstå. Jeg kan rigtig godt lide at stå i køkkenet med det og svine og gris, men professionelt, det tror jeg ikke.